Det er det eneste tool, vi har tilbage. Ud af den her klamme pind. Prøv at se, hvad du gjorde ved øksen. Lad os gå ud og overleve. Ja. Du ser ham til fede munk. Kom, lad os få ham til. Okay. Det er ham, jeg fortæller, at du skal. Okay. Du ser klam, han. Lad os gå. Ja, det er han. Giv mig. Lad os fiske. Ja, lad os fiske. Ja, fiske. Kan du turde overleve en fiske? Ja. En rigtig fisker, der overlever altid. Som jeg siger videre. Det var det har vi godt se. Det har været fuld med alle lorter ude af det shit. Det er derfor, det er beregnet til det. Kom så i gang. Du stander ikke over mig. Du arbejder faktisk for mig. Nej. Nej, for jeg er værd. Du bare filmer, men kan jeg se dit ansigt? Det er fordi, jeg er kameramand. Ja, man kan se dit ansigt. Man kan aldrig nogensinde se dit ansigt. Din ansigt bliver aldrig kendt. I'm doing everything her. What are you doing? Shit! Det går i stykker, vi skal lige. Sådan. Fisk. Let's fiske some assholes up. Fisk så! Kom med. Jeg betaler dig for det her. Kom så. Det er mig, der betaler dig. Fisk så. Andet der. Jeg finder det her sted, som det var. Fuck. Jeg kan se det. Det er en kat på. Kat i træ. Ja, den leder efter et... En abe? Nej, den leder efter en abe. Men jeg tror ikke, den kan komme ned. Stakkels kat. Er det ikke den her tid, at den rigtige afrikanermand hjælper katten med at komme ned? Så er du en rigtig helt, ligesom i tegnefilmene. Eller skal jeg gøre det? Jeg gør det for dig. Her. Hold kameraet og film. Shit. Det er lige de røde sataner, der er super farlige. Hvordan kommer man derop? Shit, det går næst. Okay. Det var næst. Hold kæft. Her. Hvordan fanden er du kommet op? Hold kæft, jeg kom ned i. Her! Hold kæft. Hold kæft, katte, kom herned. Kom her. Kom her. Det er fint pænt. Det er fint pænt. Nå, jeg har fundet et sted, der kommer op. Fint der. Og fint. Så går jeg op til katten. Det er farligt træ. Og Simon han klatrer. Han klatrer. Simon han klatrer. Hold så kæft. Jeg kan fucking ikke klatre nu. Og han klatrer. Og han klatrer. Og han faldt ned.
Jeg klatrer, jeg kan være, jeg er sej. Jeg klatrer, jeg klatrer, og jeg klatrer, han klatrer. Han klatrer, ja. Og han klatrer, ja. Her er det din mobil. Har de kæft. Jeg ligger bare lige. Nej, det gør du ikke, så Gria. Ja. Jeg synes, det er fedt, du ikke gør. Og haha. Ved du hvad? Han kæft. Fuck dig. Nu kan jeg endelig komme op, fordi nu har jeg lavet sådan. Hvis Grene kan holde til mig. Jeg gider ikke hegn. Simon tror, det er vist fejl. What the fuck? Kom så, kitty cat. Kom så, kitty cat. Kom så, kitty cat. Ja, og jeg er reddet den. Jeg reddede katten! Jeg reddede katten! Jeg reddede katten! Sådan. Redder man så en kat. Hold de kat. Så du det? Nej. På kameraet slukket. Og det var alt for. Så er det kameratid. Eller, ja. Nej. Velkommen. Del 2. Ja, del 3. Er det ikke del 3? Skal vi ikke til del 3? Nå ja, okay. Ja, del 3. Ja. Farvel. Og vi ses i Animal Stammen.